Clayton Woods i Stoke-on-Trent, Stoke City FC's træningsanlæg og for de fleste fans et lukket land. Jeg har dog været så heldig at blive inviteret indenfor til en snak med vores danske landsmand og Stoke-keeper Jakob Haugaard. Alle spørgsmålene er stillet af følgere på vores Facebook-side Stoke City Supporters Club of Denmark. Ja, Jakob Haugaard, tak fordi du ville stille op til et interview med os fra Stoke City Supporters Branch of Denmark. Og 27. maj sidste år, der blev du offentliggjort som Stoke-spiller. Var det en svær beslutning for dig at skulle tage det? Nej, det var det egentlig ikke overhovedet. Jeg har altid haft drømme om at prøve mig selv af på det højeste niveau, som jeg overhovedet kan komme til. Og det var Stoke i denne her omgang, og det er jeg glad for. Ja, hvordan foregik hele processen? Jamen, det er egentlig en rimelig snørklet proces, og lige i mit tilfælde, der løb det over rimelig lang tid. Men det starter jo lidt med min agent, som hører lidt på vandrørene, og ligesom arbejder med det, han nu kan, og snakker med de mennesker, han nu kan. Og så, ja, så går det egentlig bare lidt slag i slag, og selvfølgelig der er noget papirarbejde, der også skal sende frem og tilbage, og en masse ting, som jeg fandt ud af, kan tage en rigtig, rigtig lang tid. Så altså, selvfølgelig, man går og venter i spænding jo, men heldigvis, så blev det, som jeg gerne ville have det. Men hvor lang tid før du ligesom blev offentliggjort fra at vi vidste, hvor lang tid før det vidste du det? Jeg vidste først officielt i, det var først i maj faktisk, at jeg var herover og ligesom tingene blev underskrevet, og det ligesom var 100% på plads. Men hele processen startede lang tid før. Der tror jeg, vi var helt tilbage i december, januar måned eller sådan noget. Ja. Hvor det er helt, helt indledende begyndte, ikke? Men igen, som jeg siger, fra der og til der bliver underskrevet, der er noget at ske mange ting. Ja. Nu, du har jo erstattet en anden dansk målmand, Thomas Sørensen. Har du været i dialog med ham, sådan omkring skiftet her til Stoke? Ja, altså, jeg snakkede med Thomas, inden jeg, da det var offentliggjort, inden jeg ligesom flyttede og alle de ting der. Så tog jeg en god snak med ham over telefonen, og egentlig bare fik lidt at vide om klubben generelt, og menneskerne, der var her, og hele miljøet her. Mm. Og det var en super god snak, og han gav mig en masse gode ting at vide. Så det var fint. Mm. Og der var en masse gode ting, han havde at sige om Stoke. Ja, ja. Altså, han har jo kæmpe, kæmpe profil i den klub her. Altså, ja. Var i lang tid opnået enorme ting. Så det er klart, når en mand som ham kommer med et par råd eller tre, så tager man det til sig. Mm. Hvad synes du om byen, Stoke on Trent? Altså, jeg tror ikke, at det er nogen hemmelighed, at det er nok ikke det mest eksotiske sted på planeten. Men altså, det er faktisk begrænset, hvor meget jeg sådan har været rundt i byen her. Men altså, hvad jeg har set, altså det er ganske fint. Altså, som jeg siger, det er ikke det mest prangende, der findes i verden. Men altså, jeg har da også set langt værre, det skal du være ærlig at sige. Mm. Så du pendler til byen her, du bor her ikke selv? Jeg pendler, ja. Det tager, jeg tager en halv times tid kørsel i bil fra Vøjborg. Mm. Jeg må sige, der er jo andet end fodbold og fajance og porcelæn i Stoke-on-Trent. De er også meget kendt for deres oatcakes. Ja. Har du prøvet dem endnu? Nej, det har jeg faktisk ikke. Jeg har hørt en masse om dem, men jeg har sgu ikke lige været der endnu. Det har jeg ikke. Mm. Nej. Hvordan mærker du på folk, at Stoke efterhånden er en klub, der man sådan skal regne med, bliver i Premier League? Jamen det er klart, at der kommer større og større forventninger. Og nu så jeg vores anfører Ryan Shawcross ud at sige, efter vores udkamp mod Chelsea forleden, der fik vi et point med. Og altså isoleret set, og det er jo egentlig et ganske udmærket resultat. Men at man som spiller bagefter sidder egentlig og skuffet over, ikke har vundet ude over Chelsea, det siger sådan en lille smule om, hvor langt klubben er kommet. Men det er klart omgivelserne, altså jeg kan mærke det, når vi er på stadion, spiller hjemmekampe, der skal ikke mange afleveringer bagud i banen til at folk begynder at lufte deres utilfredshed en lille smule. Og det er jo, altså det følger med, det kommer noget godt jo, fordi vi har præsteret godt i lang tid efterhånden, så altså ja, det er egentlig fair nok, synes jeg, men det er klart, man mærker jo, at forventningerne de bliver større og større. Mm.
Nu kan man sige, at Stoke er en noget større klub end FC Midtjylland. Påvirker det jeres forhold som fodboldspiller til fansene? Ja, det gør det en lille smule selvfølgelig. Det er jo ikke nogen hemmelighed. Der er jo større prestige og flere penge på spil og alle de der ting, når man er i en Premier League-klub. Så der er der selvfølgelig en forskel i forhold til, hvor meget vi ligesom, kan man sige, omgås fansene. For eksempel på kampdage og sådan nogle ting. Mm. Men for mig personligt, så gør det ikke nogen forskel. Altså hvis der er nogle fans, som er interesseret i at få et slut med mig eller en autograf eller hvad det nu skal være, så er jeg sådan set lige så tilgængelig, som jeg altid har været. Ja. Og sådan tror jeg, det er med mange spillere. Altså det kan godt være, at der måske lige er et hegn imellem fans og spillere, når vi møder ind på kampdagen. Men altså, jeg tror, at dem, der vil have deres autografer og deres billeder, sådan, de får det stadigvæk. Så det er ikke noget. Det er ikke noget, der bliver sådan et problem overhovedet. Det virker jo også, som om I er meget tilgængelige så over for fansene, både her på Clayton Woods og ved stadionet, og stiller gerne op til autografer og billeder. Er det noget, klubben sådan forlanger af, eller er det klubkulturen, der er sådan her? Ja, jeg tror bare, det er kulturen. Det er ikke noget, jeg ligesom har hvad kan man sige, fået at vide fra klubbens side, at det gør man her. Det var blandt andet en af de ting, jeg fik at vide af Thomas i telefonen, at hvis der står nogen ude foran træningsanlægget, og hvis der bare generelle folk, som er interesseret i at få en autograf og sådan noget der, så giv dig lige tiden til det, fordi det betyder mere for dem, end man lige aner. Men nej, det er ikke, altså, det er ikke noget fra klubbens side af. Jeg tror, det ligger meget naturligt til folk, at kan man sige, hvis der er nogen, der står og vil have en autograf, det går der ikke noget ind af overhovedet. Stoke er jo ikke den klub i Danmark, som har flest fans. Vidste du, der var noget, der hedder Stoke City Supporters Branch of Denmark, før jeg kontaktede? Nej, det gjorde jeg faktisk. Jeg blev kontaktet lidt lige omkring offentliggørelsen af mit skifte, at man kan sige, der eksisterede en gruppe af Stoke fans i Danmark, men ikke mere end det. Nej, så det er klart, at jeg er blevet klog på efter vi har snakket sammen.